En dag, da Marie går tur, så mærker hun, at der er en herre, der flytter efter hende. Det er hun ikke helt glad for. Men episoden bliver starten på gamle Maries modelkarriere. Min mand var mest stemt på at smide det ud, men jeg kunne godt lide det potentiale. Så skabet blev restaureret. Hør, om det kunne betale sig. Mener kaldes jo stolens mester. Du kan komme med, når 70 af mesterværkerne bliver sat på auktion og få prisen på en eftertragt.